Det er ikke rigtigt. Det er en kategori. Hvad? Hårdt. Han er en god elev, men han skal være hurtigere, hvis han skal klare FIFA-koppen. Jeg er Torbjørn. Fuck, det er godt, at vi kunne starte. Ja. Tak. Jeg sidder og spiller. Så Christian skal spille, og skal vinde over Martin. Nej, for det er så tager han bare bolden bare. Okay, hvordan skal jeg så score? Det er ved Markusen, altså han der skal gøre det. Spil mod den bedste, og det er Markusen i PT. Så jeg har samlet det bedste team,